What's up, guys? Jeg skal spille noget af Gario, så det bliver sgu spændende. Jeg har sgu spillet det lidt, og jeg havde King. Som I kan se, er jeg i level 11. Nede i højre hjørne, kan I se det? Og så, vil jeg skulle bare spille lidt af Gario og virkelig sætte pris på, hvis I vil. Jeg vil bare virkelig sætte pris på, hvis I kan lide den. Så ja. Fuck. Nej, ja. Tak. Pølle. What the fuck? Hader edderkopper. Så slår vi fandme lige det fra. Ja, som sagt, fuck bil. Ja, det var det, jeg hed det før. Nu skal det fandme være Putin. P-U-T-I-N. Putin. Han kører med klatten. Og jeg hader bilen. Så skal det være Obama, der siger fuck. Obama siger fuck dig, idiots. Bi. Wow. Okay. Så skiller Putin. Whoop. Ja, hold da væk, din skide bi. Ja. Fuck dig. Putin. Du har swag og stil. Putin, la. Putin. What the fuck? Gay. What the fuck? Så jeg ved, nogle af jer kender Gario. Så ja, what the fuck? Ja, nej. Ja, Team Pro. Ja, okay. Jeg gider ikke. Jeg er fandme i til at blive spist. Nå, er der en eller anden pro ting. Ja. Nok om det. Gay. Det er fandme fikst. Hvid skin. Ej, hvad fanden var det? Var det lige mig, der... Ja, hold dig væk, idiot. Sådan der, tak. No. Giver du masse? Idiot. What the fuck? Ja.
Jeg vil sgu gerne team med en, så jeg kan gætte rigtigt alle. Så what the fuck? Ja, så kan jeg ikke gøre. En B. Eller en vips. Lol. Okay. Okay. Hallo, du er min mand. Jeg kunne lide mine timer. Nå, yeah. Jeg tror, at jeg må sige farvel og sige tak for i dag. Og jeg håber over hele mit hjerte, what the fuck, at I vil like og subscribe. Og jeg vil sætte virkelig pris på det. Ses.